og velkommen til part 3 af min Minecraft-serie. Jeg sagde, at vi skulle ramme 7 likes sidst, og det har vi gjort. Det vil jeg gerne rose jer alle sammen for, at I faktisk har liket, og mange af jer faktisk har subscribet. Jeg vil også bare sige tak for 10 subs, det er jeg rigtig glad for, I har gjort. Så lige nu der har jeg sat et mål for mig selv, at vi kan prøve at ramme 50 før sommerferien. Det burde vi godt kunne med jeres støtte. Så det er jeg rigtig glad for. Men i dag der har jeg tænkt lidt på, at vi skulle lave en iron farm måske. Hva? Ja, så jeg har fundet koordinaterne til en village. Det ligger lidt langt væk, men pyt. Og så har jeg gemt koordinater til huset også. Men først, så tror jeg lige, vi skal ned og finde noget iron hernede i caven her, fordi vi skal have lavet nogle hoppers til farmen. Så det gør jeg lige. Endelig er jeg færdig med min æggeoplag. Jeg brugte 20 minutter, tror jeg, bare på at sidde og mine. Men jeg fandt 18 iron. Jeg er rimelig tilfreds faktisk. Så vi skal bare putte det her i ovnen. Imens, der kan jeg jo sige, at faktisk så... Men det er lige udenfor. Faktisk så synes jeg, at I skal gå ned og subscribe, fordi det vil støtte mig rigtig meget. Og så laver jeg flere videoer, hvis I nyder dem. Ja. Og husk at tjekke mine shorts ud, jeg lavede her. Det er rigtig fede. Ja. Og husk nu, hvis I stopper, så prøver vi at ramme 50 inden sommerferien. Så ja. Og faktisk 76% af jer, der ser på, har ikke subscribet. Så gå bare lige ned under den her video og tryk subscribe. Det er helt gratis. Ja. Jeg håber, der er noget af det her, der er færdigt. Let's go. Okay. Kom nu. Jeg skal bare have 18. Tror jeg nok det er. Og jeg ved ikke om jeg har nået at se det i timelapse, men min mine, den blev sprunget lige her af en creeper. Der stod bare en creeper og hang ud lige over min base her. Og så sagde den sådan, hej, jeg er en creeper, lad mig lidt bringe i luften. Ikke? Sådan gjorde den altså. Og det var egentlig ikke irriterende, man kan jo stadig gøre noget, ikke? Se her. Men den sprang, jeg ved egentlig ikke, hvorfor den gjorde det. Og hvordan kan creeper egentlig overleve uden lys? Brænder de ikke op? Det må jeg lige søge på Minecraft Wiki senere. Kom nu, er det færdigt snart? Jo, det er den. Perfekt. Okay. Så skal vi lave nogle hoppers. Hvordan er det nu, man laver hoppers? Det har jeg faktisk glemt. Hopper. Sådan. Og man skal også bruge chest. Okay, det kan vi godt. Hvis vi har nogen.
Vi har ikke noget træ. Det er sådan, det vigtigste man kan have træ. Så må vi gå ud og have træ. Nej. Jeg kan ikke nå pis. Sådan der. Det var vist nok 3. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget man skal. Nej, man skal bruge 8 til hver sådan, ikke? Så. Okay, det kan vi sagtens. Okay. Chest. 2 chests. Jeg kan også bare lige tage det her. For sjov skyld. Og så kan vi lige også bruge noget af det til at lave nogle pickaxes, faktisk. Ja, iron. Vi har jo nogle til overs her. For eksempel en iron pickaxe. Lidt med det. Og så kan vi også lave en sværd. Der har vi lige nok til. Men hallo, vi behøver heller ikke fuld jern endnu, fordi det er det Iron Farm skal gøre for os, ikke også? Så, ja. Og som jeg sagde, husk at subscribe. Det er vigtigt. Okay. Hopper. Så var det forkert. Jeg sagde det der med, at så skulle man bruge så meget. Så laver vi bare lige en økse. Nej, gå nu væk. Sådan der. Flere stiks. Vi kan lige sove. Ja. Og den her gang, så jeg ved det. Hvis vi når 7 likes igen, så lad os lave en ny Minecraft-video. Altså, hvorfor ikke? Og det kunne være, jeg tænker lidt på at lave en mob farm, XP farm næste afsnit. Jeg ved det ikke helt. Men måske. Det her flint, det kan vi putte i kisten. Det skal vi bruge til netherportal senere, hvis man skal. Nå, hvor kom vi fra? Vi skulle lave den der Iron Farm. Ja. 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 Det var det, vi skulle. Okay, hæng lige på, mens jeg lige kigger på videoen, hvad man skal bruge af materialer. Hej alle sammen. Jeg er tilbage. Lad os bare sige, at det tog lang tid at finde de ting, okay? Ja, det tog rigtig lang tid. Ja. Og men jeg har nu endelig fundet alle de ting, vi skal bruge. Så vi er klar til at sove til villagen. Og her kommer en lille timelapse af mig, der sover til villagen. Nu er vi endelig kommet til den her village, hvor jeg vil lave en egen farm. Og som I kan se her i baggrunden, det her jeg vil lave en egen farm, hvis man overhovedet kan. Og så har jeg lige sat lidt blocks, så den kan være der. Så ja. Og jeg har alle materialerne herinde, så det bliver godt det her. Nu skal jeg bare lige se tutorialen. Ej, kan du ikke tie stille, kylling? Jeg er lige i gang med at optage. Gå væk. Gå væk. Sådan der. Ja, så jeg skal lige ind og se videoen. Her kommer der en timelapse af mig, der laver egen farm. Så vil jeg
alle sammen, jeg er tilbage. Og som I kan se, har jeg lavet min egen farm. Yeah! Men den, I så mig lave på timelapsen, den gik i stykker, så den virker ikke mere. Så jeg lavede en ny. Det har taget mig 10 dage med pauser. Ja, bygge den der. Og nu er det endelig gjort. Let's go. Så ja, det er simpelthen en egen farm. Hernede er der en 3 vildgæster, der bliver skræmt af en zombie. Så spawner angår dem her og ryger over i lavaen. Og nu har jeg da stået her for 10 minutter, og der er kommet 26 iron ingots, som jeg kan bruge. Og nu kommer der en til at spawner, som så dør af det. Så nu kan vi gå hen, og så kan vi lave noget andet. Ja, så hvis vi går herhen, og så ser vi for eksempel chestplate. Det vil vi rigtig gerne have, go for nothing. Og så den her leggings, helmet, boots, easy. Ja. Og hvor blev min hjelm af? Har jeg spillet den ud? Det har jeg. Hvordan får jeg lige den tilbage? Der. Og så tager jeg det så bare på. Så lige tager den her af, og så tager den på. Og så iron leggings, iron chestplate, og af med de her lædersko. Og så er vi i fuld iron. Let's go. Nå, men det var alt for den her video. Husk at subscribe og like. Hvis vi rammer... Ja, bare like videoen. Der kommer en ny. Så håber jeg bare, I har nyt den her serie indtil videre. Og så ses vi bare i den næste video. Peace!